reći, Maja, u obdanište da se igra sa ostalom djecom, e? Super. Super će da ti bude danas. Onda će tata i mama da kupe novu telo. Tata danas došao za tebe, onda da mi ispričaš koju si novu riječ naučila. Ok? Što ja ne mogu da idem sa vama? Pa tata ti je pričao o sunce, tata mora na posao sa mamom. Hoćemo li papuče da obučemo? Ne. Nećeš? Ne moraš? Amo, da ti pokažem nešto. Šta ono? A? Dvorac! Pravi dvorac! Vidi kako je lijep, zlato i sve to. A? Za pravu princezu moju. A? Isti tatina princeza? Ne. Kako nisi? Ja nisam princeza. Šta ovo? Vidi! Sad ćeš ti da vidiš nešto. Kralj tata, a ovo? Evo još jedna kruna za moju lijepu. Jao, kako si lijepa. Znaš kako ću ja da požurim danas? I onda ću brzo da se vratim. Maže? Ne. Dođe. Aj uči, da vidimo šta ima ovdje unutra, u tvom lijepom dvorcu. Onda se sakri, onda će tata kralj da... Pa da li je Maja? Tata! A gdje, gdje je princeza? I nema je! Kako si me prepala! Je li ovo Maja? Princeza Maja, tu si! Tu si! Ajde, poljubi tatu, sad ću tata da ide. Good morning. Come on, Ellie. Good morning, Maja. Har du sovet godt? Kan du huske, hvad det her? Nej, biler, det er dem, der kører ud på vejen. Det der, det er... Briller. Briller! Der kan du se. Ja, det er rigtigt. Bravo, jeg har så jeg bedre kan se dig. Yes. Don't worry. We will take good care of her. Yes. Jeg er nødt til at stande morgen. Se, hvor stor og tyk jeg er. Det betyder fugl. Pandehår, fanden giver fugl. Nej, det giver pandehår. Pandehår.
Selvfølgelig. Hvad giver rynker plus rynker? Gammel pot. Gammel pot. Hun skal spise os. Vi tæller rigtigt. Prøv at tige stille, og så spise vores mad, så vi kan. Ja. Kan vi prøve at være lidt stille? Jeg er Lidia. Ja, du er Lidia. Du er god til at lave pandekærme, de brænder på lige nu. Kan du se det? Så, hey. Tak. Så. Du skal ikke sidde og tegne på bordet. Morten, kan du ikke tage Lukas? Han er helt sort på hænderne. Og så spil noget ukulele. Kom her. Du er dum. Ja, men nu skal vi ind og spille ukulele, skal vi. Maja. Du må ikke blive så vred på alle de andre børn, når de leger, vel? Det er da meget sødt, Anna, at du vil gå og gøre det rigtigt. Men det er altså ikke nødvendigt, vel? Lukas er dum. Ja, men Lukas tegninger. Men se her, du må da ikke ødelægge børnenes tegninger, vel? Det er forbudt. Kan du sige forbudt? Forbudt. Ja, yeah, forbudt. Ja, ja, ja. Men lad nu bare være, ikke? Skal vi nok til det. Synge rigtig højt. Se nu op, farvel til månen. Se nu op, nu svåner solen. Se nu op, solen stråler på os. Og endnu hurtigere. Se nu op, farvel til månen. Du kan også synge med, kan du ikke det? Og dig, Louise, må vi høre. Se nu op, farvel til månen. Se nu op, nu svåner solen. Se nu op, solen stråler på os. Op dig. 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 Op dig
vågne. Se nu op, solen stråler på os. Hvad er det, du laver her? Hvorfor er du ikke ude sammen med de andre? Det er sgu da noget svineri. Det er også farligt. Nogen kunne gå og falde i det. Hvorfor gør du det? Kan du sige til min datter og mamma? Jeg kan jo ikke forstå, hvad du siger. Jeg vil hjem. Tror du ikke bare, at du skal gå med mig, og så kan du hjælpe mig med at lave frugt? Eller, hvad? Vil du det? Kom du. Maja, bravo, Odense. Aj, kastat. Aj, kastat. Jesi naučila novu reč? Jesam. Jesi? Koju? Neću da ti kažem. Hej. Hej, Elin. Har haft god dag? Ja, det har jeg. Og Maja har haft en meget begivenhedsrig dag. Hun har haft en lille konflikt med Lukas. Mm-hmm. Revet hans tegning i stykker og sådan noget. Det har vi snakket om, at det er ikke godt. Ja. Det må man ikke. Ja. Sådan noget. Så hun har det lidt svært med at lege med de andre børn. Altså, she has not so easy with to play with the other children. Ja, Maja er god pige. Ja, det er hun. Ja, hun er en dejlig pige. She's a very good girl, yes. Ja. Maja, vi ses i morgen. Ej, det er Maja. Ej, det er. Ja, ja. Hej så længe. Stå i nævebutter, hvad er det? Bare så fri, Charles.
Kako ti bilo da? Pazite. Krećemo. Ajde. Tako. Je li ostalo još puno? Koliko je bilo tamo, djece, ostalo? Amo, amo ja ti sunce. Hoće da pomogneš tati da upališ svijetlo. A upališ svijetlo tu. Bravo! Kako si ti dobro te tati pomažeš? Znaš li kako se zove stolica na danski? Ne znam. Kako? Čabuhat. Čabuhat? Čabuhat. Čabuhat. Nije čabuhat. Čaburat. Pa jesam sad... Jel bilo čaburat? Ne, čaburat. Bravo, Sunče. Evo, tatu si naučila da kaže čaburat. Ajde, džeste više. Vidi. Nije dobro. Kako nije dobro? Ovo ti sve samo čistila. Ima još. A gdje ti? A? A gdje si očistila? Ovdje. A tu na ogledalo. Kako ti dobro čistiš.